Ja, velkommen. Vi skal se lidt på zoner i PNI. Vi har et byområde her, hvor jeg kunne tænke mig at tegne en zone rundt her. Med den stil der. Og jeg skal lige vælge et par værdier for zonen her. Den kunne hedde zone 1. Og det kunne være status forhåndsundersøgelse. Projekttype SE. En by. Og vi laver det som en delzone her. Med blandet teknologi. Jeg lægger zonen ind. Sålunde. Nu kunne det være, at den her zone, jeg var interesseret i at klippe et hul i zonen, så at sige, for at undtage nogle af bygningerne til at være med i zonen. Det har jo betydning for optælling af demand points og forskellige andre ting, også i forhold til kommunikation med eksterne systemer. Så jeg kunne tænke mig at lige tegne en trail rundt om det, som jeg ønsker skal undtages fra zonen her, så jeg kunne tage nogle bygninger her. Sådan der, så jeg laver en trail i det, jeg ønsker så at sige at klippe ud. Så markerer jeg min zone her. Sådan. Så går jeg i Tools, Geometry, og trykker så her Split by Trail. Sådan der. Så hvis jeg nu vælger min zone nu, så kan vi se, at der er blevet klippet hul i den her. Så kunne det være, at jeg kunne tænke mig at lægge en zone indeni her. Så at sige fylde hul ud med en zone. Og det kan jeg bare meget enkelt gøre ved at sætte et trailpunkt inde i midten her. Og så fylder den så at sige ud derfra. Og jeg vælger så i niveauet lavere, nemlig en skabszone, og kalder den for zone 2. Og når jeg siger insert til den, så vil den så lægge sig herinde i. Så nu har vi 2 zoner. Vi har en zone inde i her, og vi har en zone udenpå. Inde i der og udenpå. Så nu er det lykkedes mig at lave en selvstændig zone for det her inde. Jeg vil godt lige vise, hvordan man underdeler sådan en zone her. Så hvis vi nu har en delzone her, og der kan man tage niveauet lavere her, hvis jeg ønsker at underdele min zone her. Sådan der. Og hvis jeg så vælger en skabszone for det, og så kan vi kalde det for zone 3, og sige indsæt. Sådan der. Så nu har jeg fået en zone her af typen skabszone, og en delzone, og en, så stikker rammen der, en skabszone. Noget andet, jeg lige kan vise her, det er, hvis man vælger hvis man eksempelvis har ønsker at den tegner en zone ind over på den her måde her, og lægger en delzone type i det tilfælde ind over her nu. Kunne vi kalde det zone 4. Sådan der. Så vil vi se, at zonen lægger sig fuldkommen tæt op af her, så de ikke overlapper. Sådan at vi efterfølgende kan håndtere zonestrækningen her, eller zonegrænsen her, som i en operation skal flytte 2 zonegrænser. Ja, det var lidt om zoner. Tak for det.